Dronning Maja drømte, at Gud bar hende op i Himalaya-bjergene, hvor hun så den kommende Buddha i skikkelse af en hvid elefant. Elefanten gik 3 gange rundt om dronningen og gjorde hende dermed svanger. Hun fødte en dreng, som spåmænd undersøgte og senere sagde, at han skulle enten blive en verdenshersker eller en Buddha, der betød et oplyst væsen. De gav ham navnet Siddhartha, som betyder den, der har nået målet. Siddhartha levede i overdådig luksus det meste af hans liv, men efter at han havde stiftet familie, fik Siddhartha efterhånden lyst til at se livet uden for paladsets mure. Der oplevede han 4 syner. Han mødte en syg mand, dernæst en olding og endelig et lig. Det var første gang, han mødte lidelse og forfald. Derefter mødte han en asket og besluttede sig dermed for at søge mod erkendelsen. Han mødte flere omvandrende yogier, men efter 6 år havde han stadig ikke fundet erkendelsen og ville derfor fortsætte sin søgen på egen hånd. Under dyb meditation mødte han Mara, som er den store frister og begærets fyrste. Siddhartha var standhaftig og lod sig ikke lokke, men kæmpede en kamp mod Mara og dennes hær. Siddhartha vandt slaget og vidste, at han både havde guderne og jorden på sin side. Dermed blev Siddhartha som 35-årig Buddha, der betød den oplyste. Buddha mødte på sin vej mange mennesker, der blev hans disciple. De tog tilflugt hos ham og erklærede, at de ville følge ham og den rette lære, der hedder Dharma. Efter mange års vandring og belæring af disciple, var Buddha som 80-årig blevet svag og var døden nær. Ved dødslejet fortalte han disciplen, at læren og klostret skulle fortsætte, som han havde fortalt, og de skulle også følge hans ordensregler. Efter hans død, den endelige nirvana, blev Buddhas jordiske rester kremeret og fordelt som hellige relikvier til 8 forskellige steder på jorden. Disse steder er i dag hellige steder.